Et succesfuldt salg handler i høj grad om at sælge det rigtige produkt til de rigtige kunder på det helt rigtige tidspunkt. Så måske er det lige lidt for optimistisk af mig at sælge en Golf, der er gået i stykker på en vej, hvor der stort set aldrig kommer andre mennesker. I min sidste video fortalte jeg om, hvordan internettet kan være den direkte vej til potentielle kunder, der allerede er på jagt efter dit produkt, og måske dig som leverandør. Men det er måske lettere sagt end gjort. Derfor vil jeg i denne video komme omkring, hvordan du bliver synlig på internettet, og hvordan du måler succesen af din online markedsføring. At blive synlig på internettet handler i høj grad om at forstå, hvad det er kunderne rent faktisk søger efter, når de leder efter dig eller dit produkt. Herinde bagved mig ligger en af landets førende efterskoler. Og den er heldigvis temmelig populær. For hvis ikke jeg selv var en tidligere elev, så er det ikke sikkert, at jeg anede, at den eksisterede. Hvis man skriver efterskole i søgefeltet på Google, så er den ikke synlig. Kun hvis man inkluderer skolens navn i sin søgning, kommer den frem. Men vil du kun snakke med dem, der i forvejen kender dit navn? Ifølge en undersøgelse foretaget af Google og et internationalt anerkendt analysefirma, så starter hele 54% af internetbrugerne med en generisk søgning på for eksempel efterskole og altså ikke skals efterskole. Og hele 10% af internetbrugerne laver kun generiske søgninger, så for dem vil ordet skals altså aldrig indgå. Med andre ord handler det om at finde ud af, hvad brugerne søger på, uden at de specifikt har dit navn i tankerne. Og når du så ved, hvad de potentielle kunder søger på, så handler det om at være repræsenteret ved netop de søgninger. En nem genvej kan være at købe sig til betalte reklamer, som eksempelvis Google AdWords. Men det er ofte dyrt, og desuden er det værd at bemærke, at mens der stort set altid bliver klikket på de øverste af de organiske søgeresultater, så bliver der i langt sjældnere grad klikket på de betalte reklamer. Så det handler altså om at åbne døren for Google søgerobotter, så de nemmest muligt kan få adgang til de budskaber, du gerne vil have repræsenteret i de organiske søgeresultater. Det er det arbejde, der hedder søgeoptimering, søgemaskineoptimering og SEO. Kært barn, mange navne. Men hvad gør man så, hvis man gerne vil have sin hjemmeside højt rangeret på Google? Da jeg for 10 år siden var selvstændig med virksomheden Absolut, var der nogle helt konkrete ting, man kunne gøre. Man kunne sørge for, at de udvalgte søgeord indgik i titel, overskrifter og anden speciel formatering, som fed skrift, kursiv skrift, understreget skrift osv. Man kunne lade søgeordene indgå i den tekst, der popper op i de gule bokse, når man holder musen hen over et billede. Frem for alt var det effektivt at bruge de udvalgte søgeord i links til andre sider, hvor søgeordene også fremgik. Og så kunne man sørge for, at andre sider linkede til ens egen side. Jo flere links fra andre, jo bedre. Og søgeordene skulle selvfølgelig gerne indgå i de links, som andre lavede til din side. Den slags tricks fungerer sikkert stadigvæk godt den dag i dag. Men bemærk, at Google i dag opererer med det, der hedder personlige søgninger. Det betyder, at hvis jeg søger på en given søgestreng, så får jeg ikke nødvendigvis de samme søgeresultater, som hvis du søger på nøjagtigt det samme. Og hvis det endelig lykkes dig at få optimeret din hjemmeside godt på den tekniske front, så du har en høj placering i dag, jamen så er det ikke sikkert, at du også har den høje placering igen i morgen. For Google laver hele tiden om i den måde, deres søgninger fungerer på. Det gør de for hele tiden at skabe større værdi for brugeren. Så hvis du vil have en fremtidssikret søgeoptimering af dit hjemmeside, så handler det om, at du skaber høj værdi for brugeren på din hjemmeside. Med andre ord kan en hurtig søgning på YouTube hurtigt give indsigt i den tekniske del af søgeoptimering. Eksempelvis kan det være, at du finder en af videoerne med Emil Blygger, der vist har rimelig godt fat i den tekniske del af søgeoptimering. Men søgeoptimering drejer sig om meget andet end metatags og andet nørdeteknik. Som alt andet marketing drejer det sig grundlæggende om at sætte sig ind i, hvordan brugerne oplever tingene. Og brugerens oplevelse starter altså på Google. Så en del af kundens kontakt med dit virksomhed består altså i, hvordan din virksomheds hjemmeside tager sig ud blandt søgeresultaterne på Google. Og husk, at hvis en del af kundens kontakt med din virksomhed giver et dårligt indtryk, så vil det dårlige indtryk reflektere på hele indtrykket af din virksomhed. Derfor er det vigtigt, at du kommer hele vejen rundt om kundens kontakt med din virksomhed. Personligt bruger jeg derfor oftest den følgende femtrins analysemodel, når jeg arbejder med søgemaskineoptimering. Afdæk, hvad din målgruppe ønsker at finde på internettet, og hvad de måtte skrive i søgefeltet på Google. Altså uden at kende dit navn, dit brand, dit produkt. For Volvo kunne forskellige segmenter eksempelvis være dem, der ønsker at købe en lastbil, og dem, der ønsker at få serviceret en lastbil. Hver med deres individuelle motiv for at besøge din hjemmeside. Og hver med deres interesse for, hvilke informationer på sitet, der kunne være interessante. Et godt og gratis værktøj til denne del af processen hedder Google AdWords Keyword Tool. Og det finder du nemt ved at søge efter det på Google. Sørg for, at din side ligger højt placeret ved søgninger på de queries, du identificerer under punkt 1.
Det kan eksempelvis gøres proaktivt ved hjælp af de fire punkter, jeg nævnte tidligere, eller ved at søge yderligere information om den tekniske del af søgemaskineoptimering. Arbejde med, hvordan din tid tager sig ud, når den fremgår søgeresultaterne på søgemaskinerne. Hvis den ikke umiddelbart virker relevant, interessant og appetitvækkende, så er der desværre en høj risiko for, at målgruppen alligevel ikke besøger den, på trods af en høj placering i søgeresultatet. Arbejde med din sides indhold og hvordan det tager sig ud. Den side, som målgruppen klikker sig ind på via søgeresultaterne på Google, skal gerne hurtigt kunne identificeres som relevant for målgruppens forestående opgave. Altså eksempelvis det at købe eller få certificeret en lastbil. Bemærk, at søgemaskinen sagtens kan finde på at linke til undersider på dit site. Så det er altså ikke nok bare at arbejde med, hvordan din hovedside ser ud. Optimer din hjemmesides målkonvertering. Eller med andre ord, sørg for, at målgruppen så nemt og hurtigt som muligt kan få, hvad de kommer ind på din side for at få. Altså eksempelvis den ønskede information om servicering af lastbiler. Et rigtig godt og jo et gratis værktøj til at arbejde med at optimere din hjemmesides målkonvertering hedder Google Analytics. Bemærk, at de første tre punkter drejer sig om, hvordan brugeren oplever din tilstedeværelse på Google, mens det kun er de sidste to punkter, der omhandler selve din hjemmeside. Som jeg nævnte tidligere, så klikker brugerne stort set altid på de øverste af de organiske søgeresultater, og i langt sjældnere grad på de betalte reklamer. Men betyder det så, at de betalte reklamer spilder penge? Ifølge en undersøgelse lavet af Google og et internationalt anerkendt analysefirma, så har generiske søgninger en afgørende rolle i brugerens vej til et køb. Brugeren søger måske eksempelvis på brugt lastbil. Og hvis Volvo-forhandleren ikke er med øverst i søgningen, så figurerer Volvo-forhandleren heller ikke i brugerens bevidsthed over mulige leverandører. Hvis Volvo nu havde en betalt reklame i søgeresultatet ved en søgning på brugt lastbil, så ville det være et stort skridt på vejen imod at sikre sig en placering i bevidstheden på dem, der søger efter brugte lastbiler. Når de først er i kundens bevidsthed, vil det måske føre kunden til at inkludere ordet Volvo, når han senere igen søger efter brugte lastbiler. Således kan en betalt reklame altså være en værdifuld genvej til brugerens bevidsthed, så han ender med at handle hos dig. I den forbindelse er det værd at bemærke, at der i gennemsnit går en måned mellem kundens første søgning og til han er klar til at handle. Faktisk sker det i hele 56% af tilfældene, at han først laver en søgning, går væk fra computeren, tænker sig om, kommer tilbage, søger igen, og først der, eller måske en dag endnu senere, er han klar til at handle. Så det er altså ikke afgørende, at man er repræsenteret i de organiske søgeresultater ved den allerførste søgning, hvis bare man så er repræsenteret med eksempelvis en reklame. For det er først efter senere søgninger, at kunden beslutter sig for at købe. Desuden siger undersøgelsen, at mere end 33% af dine kunder bruger generiske termer i selv deres aller sidste søgning inden et køb. Så selv der kan du ramme dem med din reklame. Så nej, betalt reklame er ikke nødvendigvis spild af penge. Det afhænger bare af, hvordan du bruger reklamepengene. Og hvis reklamen virker, og efterspørgselen stiger, jamen så kan du jo tjene reklamen ind igen, fordi du tjener flere penge på salget. Show me the money, som Jerry Maguire ville have sagt det. For et er at have en online marketingplan, noget andet er at måle, om det virker. Men hvordan laver man så et marketing scorecard, når vi snakker online marketingplan? Når man spørger folk til målene for deres online marketingplan, så får man ofte svar, der i hvert fald i min optik, bedre kan betegnes som midler til at nå målet, end mål i sig selv. Det kan eksempelvis være sidevisninger, antal unikke besøg, keyword rankings på forskellige søgeord, antallet af indekserede sider, andelen af trafik, der stammer fra tilfældig udefineret organisk søgning, andelen af konverteringer fra tilfældig udefineret organisk søgning, hyppigste indgangsside, altså den side, man klikker sig ind på for søgeresultaterne på Google, hyppigste afslutningsside, altså den sidste side, man ser, før man igen forlader sitet. Hvilke skærmopløsninger, internetbrowser, farvekvaliteter med videre brugerne har på deres computer. Personligt synes jeg eksempelvis, det er helt i skoven at sætte et højt antal sidevisninger som et mål i sig selv. Faktisk kan jeg komme på flere eksempler, hvor et lavere antal sidevisninger kan være en succes. Især hvis antallet af konverteringer er stigende eller konstant. For det vil jo alt andet lige betyde, at brugeren får nemmere ved at finde det, han kom ind på siden for at få. Det betyder igen, alt andet lige, at han får en bedre og mere positiv oplevelse af kontakt med virksomheden. Hvilket igen, alt andet lige, gør ham mere villig til at handle og se, det er et mål, der er værd at gå efter. Personligt ser jeg det snart som mål at have et højt antal konverteringer, en større fortjeneste eller et bedre salg. Derfor vil jeg hellere måle på ting som antallet af tilbagevendende besøgende, altså dem, der har været der før og efterfølgende kommer igen. Med henvisning til den tidligere nævnte undersøgelse, så besøger folk i gennemsnit et website 2,5 gange, før de køber, eller på anden måde konverterer.
bounce rates, som kan vidne om, at siden virker relevant og appellerende for den besøgendes ærne på internettet. Salget af produkter eller andre relevante konverteringer. Trafik fra specifikt målrettede organiske søgninger. Altså de søgninger, hvor du strategisk set har en høj interesse i at være godt placeret. Og hvordan opfører de besøgende sig på sitet? Konverterer de eller lukker de siden med det samme, de kommer derind? Kommer de igen eller besøger de kun sitet én gang? Hvilke af de specifikt målrettede søgninger med høj strategisk værdi giver måske ikke helt den ønskede effekt? Og skyldes det så, hvordan siden er repræsenteret blandt søgeresultaterne? Eller opstår problemerne på selve sitet? Et spørgsmål, som de tidligere nævnte bounces og en eventuel lav proportion af konverteringer eksempelvis kan vidne om. Hvad er de primære årsager til, at de besøgende besøger sitet? Og lykkes det så for de individuelle segmenter at finde, hvad de kommer ind for at få? Konverterer de? Hvilke links på andre sider eller betalte reklamer leder mest trafik til dit site? Og hvordan opfører de besøgende sig på sitet? Og hvordan kan du eventuelt optimere her? Alt i alt er internettet i vores dag den mest direkte vej til effektiv markedsføring. Det gælder uanset om du skal markedsføre et produkt, en virksomhed eller dig selv, og uanset hvilken branche du begår dig i. Og i det arbejde er søgemaskiner en absolut hjørnesten. Men som med et hver andet marketinginitiativ, så reflekterer din online markedsføring på dig og din virksomhed. Det kan derfor få katastrofale følger, hvis du overlader opgaven til en tilfældig praktikant eller en kontorassistent med et 2 ugers kursus i virksomhedens CMS-system. Tænk over det.